Alt for ham er for Chambers. 10. juni. Den åndelige dogenkrop. Det står i Hebræerbrevet. Lad os give agt på hver andre, så vi opflamme ved andre til kærlighed og gode gerninger, og ikke forlade vores egen forsamling. Hebræerne 10. 24-25 Vi er alle i stand til at blive åndelige dogenkroppe. Vi ønsker ikke at komme ud i det barske, forvirrede liv. Vi har kun det ene formål at sikre vores pension. Hovedsagen i Hebræerne 10 er, at vi skal udfordre hverandre og holde sammen. Begge dele kræver initiativ. Initiativ til at virkelig gør Kristus, ikke til at virkelig gøre selv. At leve et fjernt, tilbagetrukket, afstander af liv er modsætningen til den åndelighed, som Jesus Kristus lærte. Prøven på åndelighed kommer, når vi møder uretfærdighed, simpelhed, utaknemmelighed og ufred, som alle har til hensigt at gøre os til åndelige domgrup. Vi, vi ønsker at bruge bønd og bibelæsning for at kunne trække os tilbage. Vi bruger Gud, som med, med, med den hensigt at finde fred og glæde, det vil sige, vi ønsker ikke at gøre Jesus Kristus, men kun hvor glæde ved Ham. Det der er det første skridt i den gale retning. Alle disse ting er virkninger, som vi prøver at gøre til årsager. Men jeg anser det for ret at vække jer ved påmindelse, siger Peter. Det virker meget forstyrrende at blive ramt i ribbenene af en af Guds udfordrere. At en, som er fyldt med åndelig aktivitet, aktivt arbejde og åndeligt aktivitet er ikke det samme. Aktivt arbejde kan være erstatning for åndelig aktivitet. Faren ved åndeligt dogenskab er, at vi ikke ønsker at blive vækket. Vi ønsker kun at høre om åndelig tilbagetrukket tid. Jesus Kristus opmuntrer aldrig til at trække sig tilbage. Gå hen og sig til mine brødre.